Jamen noget, folk typisk sorterer til restaffald, det er det her. Fordi de ved godt, at sådan en dåse, de har drukket af, den er man vant til, at der er pand på, og det ved man godt, at det kan genanvendes. Men de her, de er jo også lavet af metal, og det tænker folk måske ikke lige over. Så derfor er det ofte, at det ryger til restaffald, så det bare bliver smidt ud. Men det er jo altså også nogle metaller, som vi rigtig gerne vil have til genanvendelse. Så er der også noget, som kan være lidt forskelligt fra kommune til kommune. Nogle kommuner, de kommer hård plast og blød plast i en stor pærevælling, hvor der er nogle kommuner, der kun sorterer hård plast fra. Og man kan sige, at hård plast, det er det, man kan trumme på, og blød plast, det er det, du kan slå knude på. Og så er der også nogen, der rigtig gerne vil sortere, og sorterer rigtig meget, rigtig godt til det. Og nogle gange, så sker der altså nogle fejl, fordi det her, det er jo pap, blandt andet, ikke? Men det skal bare ikke til papaffald i de fleste kommuner, fordi det er for sammensatte produkter. Her der er der noget madaffald på og noget pap, og det kan altså ikke gå til pap. Og her det er plastik og pap, og det kan heller ikke bare gå til pap.